Hej, vi har en formel for håndtryk, som vi så skal vise. Og den første opgave lyder på 7 personer er til et møde, og de skal hilse på hinanden alle sammen. Hvor mange håndtryk er der givet til sidst? Første mand her, han hilser på de 5 andre, der er. Og det vil så sige, at han hilser på 5. Næste hilser på 4, 3, 2 og 1. Og de tal ligger vi sammen, og på den måde får vi 15 ud af det. Og det er resultatet af, hvor mange håndtryk, der er givet. Og den der, ja. David. Og nummer 2 opgave, den spørger bare. Forklar, hvorfor opgave 1 kan vise hvordan summen er. Hvordan kan det der vise, hvad summen er? Jamen, det kan vise summen ved, at vi ved, at der er givet 15 håndtryk. Ja, det fandt vi ud af. Og af den grund, så ved vi, at 15, det har vi alt, men så bliver tallet jo mindre hver gang. Altså, ja. Vi har jo ligesom sagt det allerede. Altså den første er på 5, og så næste 4, 3, 2 og 1. Det giver ligesom sig selv. Det giver Altså det er derfor. Det er derfor, sammen vi Okay, og opgave 3. Hvor mange håndtryk er der givet, hvis 7 personer hilser på hinanden? Hvad? Ja. Så gør man jo bare det samme. Ved at starte for eksempel 7, og så lidt videre til 6, 5, 4, 3 og 2. Det gør man med det samme med 9, 10, 9, 8, 7, og så videre ned. Og det her, det giver selvfølgelig 21. Ja, det er bare lige for at give et eksempel. Og det er sådan set det samme princip, som det vi viste i opgave 1 og 2. Så det er ikke så svært. Og så har vi den sidste opgave, vi gerne vil vise. 4, ja. Den har også lidt at gøre med opgave 3, fordi der havde vi den der N jo. Hvor mange... I et øjeblik. Ja. Sidste opgave i opgave 3, der spørger den, hvor mange håndtryk er der givet ved et møde, hvis n personer giver håndtryk til hinanden. Og det er så her. Og så står der så i opgave 4, argumentere for, at det antal af håndtryk, som udveksles mellem n personer, der alle hilser på hinanden, kan beregnes med formlen n minus 1 divideret med 2. Og vil du vise lidt om det, Josef? Det skal vi nok hjælpe. Ja, så har vi valgt, at n det er 12. Og så siger vi, at 12 n 12 minus L1 divideret med 2. Så giver det her 11. Vi regner nemlig altid parentesen ud først. 2 minus 1 giver 11. 12. Ja. Ja, 12. Ja. Og så ganger vi 12 med 11. Kan du ikke lige prøve at som så giver 144. Ja. Sådan her. Så giver 12 11. 12. Prøv lige at skrive formel op først. L. Ja. Ja, eller det er et sted, en foretagende. Jeg prøver lige over det her. Og hvis det her, det bliver til 11, så skal jeg bare det hernede. 12, 11, divideret 2. Og det her 12 gange imellem her. Ja, det skal gange her. Så vi ganger 12 med 11, og det gav 132, der er ikke nogen 2 gange. Kan vi ikke lige... Nej, find lige... Jeg skal have noget der. Find lige. Altså, hvis det resultat,
12 gange 11. Det dividerer vi med. Det giver 56, Ja. som er løsningen. Som er. Ja, det giver 132. 132 divideret 2 giver 66. Og det var det, vi havde.